Come on. Der skal lige nu, det er, at jeg skal tage hjem for anholdelse. Det vil jeg bare filme i dag. Okay, så det skal lige nu. I så lige, jeg var inde i brusen og købe noget. Jeg har lige sat mig herovre ved siden af skolen, fordi vi kan ikke være der, hvor vi har boet, fordi der skulle være ude klokken 10. Så jeg skal bare have tiden til at gå ind til 2:45, hvor færgen faktisk sejler. Så, men jeg har købt den her kage. Og så har jeg lidt cola, så det er så, hvad jeg skal have lige nu. Så lige nu skal jeg bare lige sidde og slappe lidt af og hygge mig. Okay, jeg har lige fået mislyk i min hand. Jeg har mislyk i sommer, og ikke har fået noget. Fået han... Nej, hvad? Nej, han er mere. Hvad har jeg sjovet over? Ja, tak. Det får du, hvis du giver ham. Nå, nu har mig og Vito siddet lidt en ishus og bare sidde og hygget os, ikke? For jeg skal snart hjem, så jeg ser ham ikke i et år. Kommer du til at savne mig? Ja, medmindre du kommer til påske eller et eller andet. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så, men jeg opdaterer bare senere. Okay, jeg står lige her, hvor jeg godt kan tage. Men jeg har simpelthen købt nogle Pringles. Det er, hvad jeg lige har købt, så nu skal jeg bare ned og redigere lyder. Så lige nu har jeg lige været på toilettet sidste år, og jeg har kameraet her. Jamen, jeg kan se det. Ej, jeg tror ikke, I kan se det, men vi kan faktisk se fastland herfra, så der er ikke så lang tid nu, før vi er der.